Velkommen til video nummer 8 om organisk kemi på B-niveau. I den her der skal vi kigge på aminerne og amiderne og deres funktionelle grupper, navngivning, reaktioner og fysiske egenskaber. Så, aminer og amider er nogle vi tager sammen, fordi de minder lidt om hinanden. Det er nemlig begge to nogle funktionelle grupper, der indeholder nitrogen. Så finder man nitrogen, så kan man ligesom kigge efter de her to grupper. Aminen er lidt mere simpelt end amidet. Det er, hvis du bare har et nitrogen, der ligesom binder bro mellem nogle karbonkæder, eller i princippet kunne der også være nogle hydrogenatomer. Mens at et amid, der skal du på det nitrogenatom, du har siddende, have bundet et karbonatom, der har sådan et dobbeltbundet O siddende på sig. Så man kan sige, at på den måde minder den en lille smule om sådan en slags ester. Øh, og så kan man sige, at på karbonkæden herude af, der kan der sidde Forskelligt, og der er også plads til nogle forskellige carbonbindinger hertil. Det her det er et organisk amid, og det er, kalder man det, fordi der også findes nogle uorganiske typer, f.eks. sådan nogle med svaglige. dem dækker vi ikke i den her video, men altså kun de, sådan de organiske amider, det er også typisk dem, man mener, hvis ikke man specificerer noget andet. Aminer og amider, de kan inddeles i nogle forskellige klassifikationer, lidt lige ligesom at alkoholerne kunne være primære, sekundære, tertiære. Det er lidt nogle forskellige ting, man kigger på, men hvis vi kigger på aminerne, så handler det lidt om det samme som med alkoholerne, nemlig at det nitrogen, der ligesom er aminen, hvor mange karbonatomer binder det til. Binder det kun til et karbonatom og har derfor to hydrogener, så kalder man det primært. Binder det til to karbonatomer, er det sekundært, og binder det til tre karbonatomer, så er det et tertiær amin, vi har med at gøre. Amiderne kan klassificeres også efter, hvad der ligesom sidder fast på nitrogenet. Hvis man har et amid, der ser sådan her ud, hvor der altså udelukkende sidder hydrogener på det her nitrogen i amidet, så har man det, der hedder et simpelt amid. Men man kan også have et substitueret amid, hvor der altså sidder et eller andet, nogle karbongrupper videre ud af her, på aminet. Det kunne i princippet også godt være, at der så et hydrogen og så en substitueret gruppe. Det vil stadigvæk være et substitueret dermed. Når man skal navngive aminerne, så er det, man kigger på, det er, at man finder den længste kæde af de karbonkæder, der ligesom sidder fast på aminen. Den bliver så hovedkæde, og de andre kæder, hvis der er så nogen, de bliver så sidekæder. Så navngiver man dem, og efterfølger det med af amin. Så det betyder, at her har vi blot tre karbonatomer bundet på en amin, den er primær. Så her har vi altså propanamin. Her har vi to etylgrupper, der sidder fast på aminen. Så den ene bliver hovedkædet, så etan, og så etyl som sidekæde, så etyletanamin. Og herover der har vi to etylsidekæder, og så en etylsidekæde. Det betyder, at den ene af de her etyler, det bliver hovedkæden, så det er altså etanamin. Og så navngiver vi de her sidekæder, som vi ellers ville, så det vil sige etyl kommer før metyl, fordi E kommer før M i det, i hvad hedder det, alfabetisk. Så etyl, metyl, etanamin. Det er også værd at sige, at når man navngiver aminer, så udover den her sådan meget systematiske iupac måde findes der også en måde, som er systematisk, men ikke er sådan den, den, helt præfererede. Og det er, at man kigger på, man kan sige, alle de kæder, der er på aminen, og så navngiver man dem bare som om, at det var sidekæder. Det gør det lidt smart, hvis man har sådan nogle aminer, hvor der sidder mange af de samme kædelængder på, som man kan sige, at forskellen er ikke så stor, Hvis man kigger her, så vil den så hedde propylamin, fordi man ser på det som en sidekæde. Men her eksempelvis, der kan man se, fordi kæderne her er ens, der får man altså dietylamin. og havde der været en tredje kæde, så ville den jo bare hedde triethylamin. Så den, man kan sige, måde her i parenteserne er navngivet på, den er lidt nemmere, hvis man har et amin med mange ens substituerede grupper på. Det bliver så altså lidt noget råd igen, hvis man kigger her, hvor man så har de Så den anvendes mest, som sagt, når de ligesom er lige lange lige og substituerede grupper. Men den øverste, det er altså den, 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 mest rigtige, om man vil. Men de kan begge to bruges. Amider, de navngives så ved, at man kigger på dem, og så giver man dem endelsen amid til den hovedkæde, de ligesom er lavet ud fra, og hvis der så sidder noget på den substituerede kæde, så navngiver man det som om, at det var en sidekæde, men man angiver det også med sådan et lille n her. Så det vil sige at her, hvor vi har en, et simpelt amid, så skal vi bare have hovedkædens navn, og herover der har vi et substitueret, så der skal vi bruge det her n. Så her, der har vi altså propanamid, fordi karbonkæden er tre lang her, og så har vi amid. Bum. Herover der har vi øh, to karboner i amidet, så det er altså etanamid, og så sidder der jo en metylgruppe fast på vores nitrogen her. Så det vil sige, at vi skal sige metyl, og så skal vi sætte et end ind foran det her metyl for at angive, at vi mener, altså, at metylgruppen her den sidder på nitrogenet, så man ikke får det forvirret med, at den skulle sidde fast på hovedkæden her. Så sådan nogle ender kan man typisk se, når man har med amider at gøre, de kan sådan set også godt optræde i aminer, hvis de nu sidder på tilpas komplekse molekyler. De reaktioner, som øh, aminer og amider kan lave, der er det øh, allermest spændende at snakke om, hvordan man laver amider ud fra aminer. Og der skal man sådan set bare lave en god gammeldags kondensationsreaktion. Her skal man bruge en carboxylsyre og så en eller anden amin, og så kan man slå dem sammen, som vi har prøvet før, med at ligesom tage et vandmolekyle fra. Så OH-gruppen herfra og et hydrogen fra aminen laver vi til vand, og så binder vi ligesom aminen og carboxylsyren fast her, og så får vi jo lavet vores amid på den her måde. Og det kan se, det kan virker jo øh, både med man kan sige, primære amider og sekundære amider, der kan man sagtens få gjort det på den her måde, og øh, så får man et vandmolekyl ud. Hvis man så gør det her, er det en, en lille smule besværligt, det er ikke noget, der bare lige sker. Det kræver ofte, at man varmer sine reaktioner eller reaktanter ret meget op, før det her det nogensinde ligesom bliver plausibelt, eller også skal man bruge et, et enzym, der ligesom er specifikt lavet til den her reaktion. Det er blandt andet det, vi ser, når man laver proteiner for eksempel. Der er det jo så enzymer, der står for at lave amyder sådan set. Hvis man kan lave en kondensation, kan man selvfølgelig også det modsatte, altså en hydrolyse. Så nu tager vi vores amid, og så vil vi gerne reagere det med vand, som man jo gør, eller man i hvert fald oftest gør i hydrolyser. Og så kan vi selvfølgelig få lavet det modsatte, så en, en karboxylsyre, propansyre og en amin på den anden side. Her der skal man også bruge noget hjælp. Det kræver ofte enten, at man tilsætter en syre eller en base for, at den her reaktion kan virke. Og det er også derfor, at det typisk ikke er skrevet op på den måde, at hydrolysen og kondensationen her kan ses som en slags ligevægte, fordi de kræver ligesom forskellige betingelser for at kunne lade sig gøre. Så har man dannet den ene ud fra den ene reaktionsvej, så kan man godt være sikker på, at den sådan set er rimelig stabil. Og hvis man så skal reagere dem tilbage, så skal man altså bruge nogle andre ting. Så henholdsvis varme til kondensationen og syre base til ens hydrolyse. Det sidste, som også er ganske væsentligt, det er, at aminer er en af de få stofklasser, som har syre base egenskaber i organisk kemi. Og aminerne de er basiske, og de er svage. Så det betyder, at de har typisk, og det er selvfølgelig ikke kun en tommelfingerregel, men typisk har de PKB-værdier på en sådan 3-4 stykker. Så ikke super meget at komme efter, men de fungerer altså som en base, ved at man, man reagerer med vand, så kan de ligesom optage et H+, her på aminen, sådan som så man får lavet det, man, øh, man kan sige, er en sådan slags ammoniumion, der sidder fast på noget organisk. Så man kan sige, det er jo på mange måder, ligesom hvis man havde ammoniak, der reagerede med vand. Og på den måde er det jo meget tydeligt, at sådan aminer, det er pretty much bare sådan ammoniak, der har sat sig fast på noget organisk. Øh, så der så kan man få lavet sådan nogle ammoniumioner. Og så selvfølgelig hydroxid, hvis man reagerer det med vand. De fysiske egenskaber for øh, aminer og amider er meget bundet op på, at nitrogen, når det laver bindinger til karbon til og hydrogen, så er det jo nogle fine grupper vi har med at gøre, så de er forholdsvis sådan vandblandbare begge to, og så er de også meget karakteriseret af, at hvis du har et hydrogen siddende på nitrogen, så har du jo noget, der kan danne hydrogenbindinger, så det betyder, at de har sammenlignet med andre stoffer nogle forholdsvis høje kogepunkter og smeltepunkter, og de er rimelig blandbare med er også rimelig blandbare med vand i forhold til andre sammenlignelige stoffer. Vi kan eksempelvis se her på etyl-etanamin, som har en molarmasse på 73. Hvis vi sammenligner den med for eksempel vores diethylater, som jo ikke har nogen hydrogenbindinger, så kan vi se, at den har altså lige en, en schus, bedre hydrogenbindinger, og den er også fuldstændig blandbar med vand, modsat dietylæderen. Man kan selvfølgelig også se, at hvis man så går videre op i sammenligningen og kigger på, på noget, der minder om det, som man kunne være øh, amidet her, propanamid, så kan man se, at den har en vanvittig højt kogepunkt. Den var jo også kun 73 øh, gram per mål. Og det skyldes selvfølgelig, at øh, amidet øh, det har en nitrogen, ligesom, øh, ligesom aminen, der sidder også hydrogener fast på det, der sidder to fast på det her, og de kan begge to lave hydrogenbindinger. Men modsat, man kan sige, at vores amin herop, så har øh, propanamid, øh, den har flere lone pairs. Så det betyder, at man kan lave flere hydrogenbindinger til den. Så den har to hydrogener, den kan donere væk, og den har lone pairs både på nitrogenet, men også på det oxygen, det har. Så derfor så har amider vanvittigt høje på Og Vi kan sammenligne det med sådan, som karboxylsyre, for eksempel det her propansyre, som virker altså sådan betragtet som noget af det, sådan, det vildeste, mest... Øh, polære og med stærkest sammenbundet sådan intermolekylært, der kan vi altså se, at der er øh, amiderne helt vildt. I hvert fald i særlig de, de, helt simple amider, som propan er med her. Så meget blandbar med vand, meget polære og nogle rimelig høje kogepunkter sammenlignet med andre stoffer. Det var aminer og amider. Der er flere videoer her, og man kan også gå ind på hjemmesiden og tjekke opgaver, quizzes og simulationer.